Yes, vi er rige! Se, Thomas, den her bytter lige til en rigtig guldbar. Sjælde, jeg fandt guldbaren. En guldbar? Endelig lidt held. Hvor helvede er den? Ej, det er simpelthen løgn. Har du spist guldbaren, dit dumme svin? Hold øje med Lise-avisen. Vi fejrer fødselsdag med fantastiske tilbud og 5 guldbarer, der venter på at blive fundet. Se mere i avisen eller på lise.dk.